Manden her, Ahmed Akkari, har adskillige gange sat sindene i kog på mange herhjemme, når han trådte frem med sine holdninger, blandt andet på tv. På tirsdag udkommer bogen Mit farvel til islamismen, der beskriver hans forvandling fra en ganske almindelig Aalborg-knægt til en ledende radikal islamist. Akkari blev især landskendt, da han for 8 år siden, sammen med andre, turnerede Mellemøsten rundt for at optrappe Mohammed-krisen. Og for nyligt, der foranledede Akkaris verdensbillede sig så igen, og han brød med islamismen. Nu er han så draget ud på det, han kalder en forsoningsrejse til personer, han har angrebet og kæmpet imod, og en af dem var statsministeren under krisen, Anders Fogh Rasmussen. Vi har fulgt Akkari på rejsen, der begynder på en hemmelig adresse her i Danmark. Hvad vil du sige til danskere, der måske lige nu tænker, den mand, han sidder og lyver? Jeg synes, at de skal holde lidt tilbage, fordi vi har ikke været ude på at lyve på nogen måder. Vi håber bare, at vi alle sammen kan tage vores ansvar. Det er ikke mig, jeg ved det. Men det, der gjorde, at jeg kunne sidde der, det var, at jeg havde bare den der opfattelse af, at jeg kæmpede deres kamp, og det var rigtigt. Fri af ansvar. Ahmed Akkari, du sidder og kører rundt i cirkler. Undskyld, jeg siger det lige ud. Det er helvedes tragisk, ikke? At man sidder der. Hvad kan jeg nu sige på vegne af de mennesker? Folk har levet i under beskyttelse, i skjul. Folk har mistet livet på grund af en kampagne, jeg har været en fortaler for. Jeg bevidner, at der er ingen anden Gud end Allah. Det er hans egen stemme fra fortiden. Her i køkkenet, i huset, på en hemmelig adresse et sted i Danmark. Det er her, Ahmed Akkari bor lige nu. Han flytter fra sted til sted, fordi det ikke er sikkert for ham at have en offentlig adresse. Hans gamle venner er nu hans fjender. Er du bange for at blive slået ned? Ja. Når man ikke ved, hvad det vil sige at være muslim. Det er stemmen fra dengang i 2006, hvor imamen Ahmed Akkari rejste rundt i Beirut, Bahrain og Damaskus og fremviste danske satiretegninger af profeten Muhammed. Snart befandt Danmark sig i nationens største diplomatiske krise siden 2. verdenskrig. Det er alt sammen 8 år siden. I dag forsøger Ahmed Akkari stadig selv at forstå, hvordan han kunne blive yderliggående muslim. Derfor søger han tilbage og ser fortiden i øjnene. De næste døgn tager vi med ham og møder nogle af de mennesker, der har inspireret ham, udfordret ham og som han har forvoldt smerte. Ahmed Akkari blev født i Libanon i Tripoli for 35 år siden. Her boede han sammen med sine søskende, indtil familien flygtede fra borgerkrigen til Danmark i 1985. De slog sig ned i Vodskov ved Aalborg, hvor Ahmed Akkari begyndte i folkeskole. Han var den eneste flygtningedreng i klassen. Jeg voksede op i Thy, langt væk fra religiøsitet og islamisme. Mine forældre stillede ikke krav til os om, hvad vi skulle og ikke skulle i skolen osv. Vi skulle bare passe til at være gode mennesker. Jeg voksede op langt fra muslimske indvandrermiljøer. Han blev hurtigt en velintegreret dreng, der spillede på det lokale fodboldhold og klarede sig fint i skolen. Han var ikke optaget af tro og gik kun modvilligt med, da en ven opfordrede ham til at tage med her i moskeen i Danmarksgade i Aalborg. Det var der, det foregik i mange år. På det tidspunkt var der ikke andre moskéer i Aalborg, og derfor samledes alle de islamistiske grene sig under et tag. Og det var derfra, at det begyndte ligesom at få fat i folk. Og det påvirker dig faktisk rigtig meget? Det gør det stadig. Det gør det, ja. Fordi det netop fik mit liv ud af kurs. I løbet af få måneder var Ahmed Akkari så opslugt af islams lærer, at han blev en dedikeret muslim, der kom dagligt i moskeen. Sideløbende begyndte han på Aalborg studenterkursus. Her tav han om sin stadig stærkere tro. Selv ikke de lærere, der kom tættest på ham, opdagede de begyndende fundamentalistiske tanker hos deres hvidebegærlige elev. I dag får Ahmed Akkari opfyldt et stort ønske. Han skal gense en af sine yndlingslærere fra studenterkurset. Vi skal til Læsø. Er du nervøs? Ja, jeg har sådan lidt, jeg ved ikke hvorfor, jeg er ellers meget lidt nervøs normalt op for sådan noget, men jeg er spændt på en god måde alligevel. Jeg er glad. I september 2005 bad Jyllandsposten en række bladtegnere at tegne profeten Muhammed. Avisen satte spørgsmålstegn ved, om der reelt eksisterer ytringsfrihed i Danmark.
Snart toner denne unge mand med en lys, jysk dialekt frem i medierne. Han har i mellemtiden gjort lynkarriere og er som 24-årig Danmarks yngste imam og talsmand for 27 muslimske foreninger. Vi skal have en klar og utvetydig udmelding fra Jyllandsposten. Ahmed Akkari var med den delegation af imamer, der rejste rundt i store dele af Mellemøsten. Med sig havde de Mohammed-tegningerne og andre tegninger, der ifølge imamerne var en hån mod alle muslimer i verden. I 2006 kulminerede Mohammed-krisen. Danske ambassader stod i brand, og mere end 100 mennesker blev dræbt under optøjerne. Det vi gjorde, det var helt grotesk. Vi fik simpelthen verden på nakken af Danmark, og vi trappede op til krig. Og vi samlede organisationer bag os. Vi blev sådan set ansigtet på det, mange sad og brændte inde med. Goddag, Claus. Goddag, Ahmed. Du ligner dig selv. Jeg kunne genkende dig på lang afstand. I lige måde. Pænt goddag, du. Ja, velkommen til her. Tak skal du have. Tak fordi jeg måtte komme. Det er 15 år siden, du. Præcis 15 år siden. Jeg har været meget spændt på her gennem årene at sige, hvad du har til dit forsvar, lille ven. Ikke meget. Jeg vil nok sige, at de første år, der tænkte jeg godt nok på, hvad fanden sker der med Ahmed? Hvordan har du det, altså, hvis du mødte mig dengang? Hvad havde du lyst til at sige? Dengang? Ja, lige under krisen eller efter min opførsel. Altså helt ærligt, så vil jeg sige, hvad fanden bildede du dig ind? Ikke? Altså, hvordan, hvorfor? Jeg kunne slet ikke kende dig. Jeg kunne slet ikke kende de ting ved dig. Det kunne jeg ikke. Jeg var 17, og de andre tanker var stærkere. De er meget stærke, og de er meget lige på. Jeg blev fuldstændig grebet af den verden, Claus. Fuldstændig. Virkelig været en fornøjelse at komme helt her til Læsø og møde dig. I lige måde. Kan du have det godt, Ahmed? Tak skal du have, Claus. Held og lykke med det, dog. Ja, tak skal du okay. have. Helt sød. Ja. Hej, hej, dog. Ja. Hej, hej, hej. Han virker meget inderlig. Han virker meget åben over for de ting, ikke? Og har en meget stor erkendelse, synes jeg. Men det er jo en lang, lang, lang proces, han har været igennem, ikke? Og det, jeg kunne sætte fingre for, at det holder det her, ikke? Altså. Det er dejligt at høre fra en underviser, der har sådan kendt mig og fulgt mig, at han stoler på, at det her er udtryk for det, jeg egentlig i bund og grund var, ikke? Før jeg forsvandt ind i den her verden. Så det er rigtig godt at høre. Et andet menneske, der har præget Ahmed Akkari, er ham her. Nasser Khader. Nasser Khader er vi uenige med på utrolig mange punkter. Det er ikke så meget det, som den latterlige Akkari siger. I modsætning til Ahmed Akkari forsvarede Nasser Khader Jyllandspostens ret til at trykke Mohammed-tegningerne. De to blev derfor ideologiske ærkefjender. Jeg var meget vred på Akkari og de andre imamer. Jeg synes ikke, der var grund til at eksportere konflikten til Mellemøsten. Og det har de altså meget travlt med. Der sidder jo rigtig mange derude, der ikke kan tilgive dig, og som har svært ved at have tillid til dig. Ja. Som husker tilbage på det her, som ser dig som den, der ledte an i kampen mod Danmark, mod alle de værdier, det her land står for. Ja. Kan du forstå det? Fuldstændig. Jeg håber bare, folk forstår, at jeg var talsmand for en del organisationer, der havde samme tanker. Jeg var bare repræsentant for en stor gruppe, der sidder den her dag derude i dag og var med til det her. Det var svært for Nasser Khader at tilgive, men ikke desto mindre er de to gamle ærkefjender nu blevet forsonet. Jeg må sige, efter at have rejst med ham og været sammen med ham, så er jeg overbevist om, at han ikke er midlertidig demokrat. Jeg er sikker på, at han totalt har givet afkald på og taget afstand fra sin fortid. Gennem Mohammed-krisen havde Ahmed Akkari været en sand kæmper for profetens ære. Men langsomt ændrede hans overbevisning sig. En begivenhed, der for alvor rystede hans islamistiske overbevisning, var et topmøde i Bahrain i 2007, hvor en række af de mest betydningsfulde islamiske lærte i verden deltog. Jeg så en flok hyklere, jeg så en flok tvetydige mennesker. De var så glade for spisning, enorme bord, enorme mad, hotelsuiter, der kostede, jeg ved ikke hvad, per nat. Og de ved udmærket godt, at de har 80% af den muslimske verden, der lider under fattigdom og problemer. Det var der ingen, der skænkede en tanke. Men havde du været naiv? Ja, både naiv og skyldig, fordi jeg vidste jo, hvad jeg kæmpede for. Jeg vidste jo, at jeg havde en kamp mod de vantro, mod samfundet. Det var sådan, jeg var blevet overbevist om, ikke? Og det er jo dybt hyklerisk, det er dybt uetisk, at jeg var nået så langt,
skyldes jo, at jeg hele tiden får at vide, at det er jo Allahs sag, du kæmper. Det er rigtigt, det er paradis, og det er sandheden. Ikke? Alle de andre er blinde for den. Det er nogle tætpakkede rejsedage for Ahmed Akkari lige nu. Fra Læsø skal han i morgen til Bruxelles sammen med Naser Khader og et filmhold, der optager til en ny programserie på DR2 med titlen Akkari og Khader. I dag sidder han over for sin måske allerstørste politiske fjende fra dengang. Jeg er her i dag med en oplyst forståelse efter en del år og ønsker at benytte muligheden for at sige undskyld til statsministeren Danmark, statsministeren af 2005-2006, som jeg håber, han vil modtage. Jeg synes, det er utroligt flot, det du siger. Ved at du som person tager det på dig, at gøre op med noget, du gjorde engang, som havde alvorlige konsekvenser. Det kommer man jo ikke udenom. Det lægger du nu afstand til og lægger bag dig, og du står frem og står i virkeligheden som en stærk repræsentant for noget af det sundeste i det danske folkestyre. Det kan forhåbentlig tjene som et godt eksempel. Der var der en menneske, der om nogen havde rigtig meget grund til at afvise dig og sige, jeg kan ikke tilgive dig, jeg kan aldrig stole på dig igen. Du har gjort så meget ondt for det her land. Og alligevel tager han imod dig. Det gør han. Og hvad siger det dig? Det siger mig meget om det danske sind. Det siger mig meget om mulighedernes land. Tilgivelsens ånd, som er så dyb. Jeg kan ikke kræve tilgivelse, jeg kan bede om den. De gamle hovedfjender har således sluttet fred, men det gælder langt fra alle. Han modtager jævnligt dødstrusler fra etniske danskere, der aldrig vil tilgive ham, og fra tidligere trosfæller, der kalder ham en falden hund og en svineelsker. Det er hårdt, men det er, som jeg sagde tidligere, måske er det bare en del af karma, som nogen kalder det. At nu oplever jeg selv, hvordan det har været for andre i mange år. Fra i morgen kan man følge Ahmed Akkari og Naser Khader på DR2 i programserien Akkari og Khader, hvor de altså sammen rejser rundt og udfordrer det miljø, som Akkari tidligere var en del af.